Ja, så er vi i Varberg i Sverige og har jo fuldstændig fantastisk. Og nu skal vi have kaffe. Og Nemo skal gå ned. Og Nemo har været ude at bade, og han har rullet sig. Nemo har også rullet sig et eller andet på stranden, som er sådan lidt udefinerbar karakter. Det er det. Gå nu ned, Nemo. Så, Nemo, læg dig over på tæppet. Han lugter lidt af Det hvide sæk. med noget hest. Men er det dejligt vejr? Ja, det er. Så nu vælter han bordet. Nu skal vi have noget kaffe. Det er været den 17. 18. oktober, og det er som en middelgod sommerdag. Nej, det er det ikke. Det er som en forårsdag, ikke? En god forårsdag. Okay. En god forårsdag. Men der Vi har haft vest på, og duen, skulle jeg til at sige, og det har simpelthen været meget godt. Og vi har jo gået. Vi ligger her på campingpladsen, lige ned til vandet, og vi har jo simpelthen gået den smukkeste tur, og har jo ret dejligt. Som I kan se, der er jo ikke så sindssygt mange mennesker her. Det er kun godt. Og vores lille ydmyge hus ligger her. Cyklerne er taget af, fordi vi skal ud og cykle senere. De er pumpet, og I kan lige se dem. Der står far cykler. Bum bum. Og der er kommet lys på. Du selv lader op. Men det var ikke længe før, så kan I se nogle flere billeder inde på Picasa. Og vi sender selvfølgelig link til jer. Hej hej.